Hej, jeg er Mette fra Mettes Blomster. Hej. I dag så vil jeg prøve at vise jer, hvordan jeg så begonia frø. Det er nogle frø, som jeg har fået fra en på Facebook. Eller har købt, det var sen. Og så har jeg købt sådan en lille fin drivhus. De fås i alle mulige mærkelige størrelser og former. Og det der er smart ved den, det er, at den har den her, hvor der er sådan noget luft, hvor man kan lufte ud. Og så i stedet for at pille den her af, så kan man lige lufte ud en times tid hver dag, eller hvad man nu synes, og hvad der er behov for. Men jeg starter med at tage låget af, i hvert fald lige lægge det til side. Så tager jeg noget så og prikkeljord, som jeg plejer. Men denne her gang, der er så fyldt noget kokosjord i. Og det blander jeg simpelthen de to ting. Kokosjorden meget, fordi at den gør, at den holder jorden fugtigt. Og det er faktisk en meget god ting. Men det rører jeg simpelthen sammen. Eller blander sammen hedder det. Og igen så og prikkeljorden, den tager jeg jo, fordi at der ikke er gødning tilsat. I hvert fald ikke ret meget gødning. Så de små spirer, de vil ikke svitse af, når de kommer op. Og det vil de nok i almindelig pottemuld. Fordi der er jo tilsat i de sække der er jo tilsat gødning. Men jeg tager simpelthen så, og så fylder jeg op i, jeg tror jeg tager 2 hjørner her, eller 2. Og lige putter i. Og det er blandet sådan rimelig fint, synes jeg. Sådan der. Så hammer vi det lige lidt til. Og jeg fylder dem helt op. Det er ikke altid jeg gør det, men det gør jeg her. Fordi at begonia frøene, de skal simpelthen bare ligge ovenpå. De skal simpelthen ikke ned. Jeg vander dem lige, så de er godt fugtige. Og det gør jeg bare med en vandsprøjt. Du kan også gøre det med en vandkande, men så kommer der bare meget vand ned i. Og det er ikke nødvendigt. De skal bare være fugtige og holdes fugtige. Og det gør du jo selv ved at give dem vand og holde øje med dem. Og jeg så dem nu her i... Ja, de kan sås både i februar, marts, april og hvornår det nu er. Du kan se frøene, de er meget små. Det er nogle bitte små nogle. Jeg skal nok vise på et tidspunkt, hvordan man tager dem. Men jeg sætter simpelthen mine fingre ned i her. Får lige frøene lidt frem her i posen. Det er ikke nemt. Men jeg har simpelthen på fingeren nu, jeg ved ikke om I kan se det, men det er simpelthen frø der på. Og der tager jeg simpelthen bare og smuldrer dem ud over. Det er simpelthen næsten umuligt. Nogle blander det lidt med sand, fordi så mener at de bliver spredt bedre ud. Her er jo til 1000 af planter. Sådan. Så må vi se, hvad det bliver. Og den her, den hedder Pelargonia. Ja, jeg sætter den lige op, så kan I se selv, hvad den hedder. Sådan. Det er, hvad den hedder. Begonia. Men det var sådan set det. Altså, jeg trykker dem lige til jorden. Altså, lige sætter en finger ovenpå. Og så har jeg nok en masse frø med op. Den prøver vi så vidt muligt at komme af med. Vi kan lige spraye dem af med noget vand. Så skulle de jo gerne løbe derned i igen. Hvis der er kommet nogen mere op, og det er der højst sandsynligt. Sådan. Og så sætter jeg låg på. Og de kommer ind. Og de kommer til at stå lyst derinde. Og jeg stiller dem ved omkring 25 grader er der inde i stuen. Vi har brændeovn, så der er en god varme. Så den kan også ryge helt op på 30. Så det vil jeg gøre nu. Og der går cirka, jeg tror det er en uge til 14 dage, men der kan altså også gå længere tid, før I vil se de første dukke op. Og lige snart de dukker op, og bliver rimelig store, jamen så skal de jo prikles ud. Men jeg synes, at jeg skal komme igen og vise jer, når det sker, hvis det sker. Vi ved aldrig, om der kommer noget ud af det. Men vi ser, jeg kommer med en ny, hvis det er.
Kan I have det godt? Hej hej. Vi ses.